Hvor er Tullepigen? Hun er her. Men for helvede. Du må ikke stikke af, Tulle. Så bliver far så bange. Is. Ja, men nu skal vi rejse hjem. All inclusive. Ja. Hvad er klokken i Danmark nu? 7 om morgenen. Er det for tidligt at ringe til chefen? Du kan jo prøve. Hallo? Jeg ved ikke hvorfor, men det her sker hver gang. Jeg tænkte på, kan jeg måske tage til Jylland og besøge Nora snart i weekenden, måske? Ja, klart. Du skal jo besøge din kæreste. Cool. Måske vi kan købe et sommerhus i nærheden, hvor hun bor, så kan vi tage derhen hver weekend. Yes, det lyder vildt. Og så kunne vi købe endnu et sommerhus mere, som dig og Nora kunne have for jer selv. Fedt! Man må have lidt privatliv, når du er blevet så voksen. Selvfølgelig kan du få det, Jonas. Cool! Vi tager til Jylland og køber 2 sommerhus, så snart du har udbetalt det, du skylder mig for den tur her. Med din avisrute, så er du færdig i 2026.